lige på arbejdsblinke og dytte så meget, som vi kan. Det er så fedt. Stort tillykke fra Bilka Live. Hvad synes I om aftenens karaoke-bilbanker? Det var vildt skæg. Det var mega fedt. Det var så sjovt. Det er det sjovt. Jeg har været med til det her altid. Og jeg synes, ja. Og det var så sjovt.